og hjertelig velkommen, mine damer og herskaber, venskaber, fjendskaber, ægteskaber, glædeskaber, selskaber, utroskaber, lad nu være med at skabe den. Aranis Klagsfamilien byder dem velkommen til 1,5 times action-spækket underholdning. Vi skal i aften hilse på stoltmænd fra hele verden og i alle aldersklasser. Efter en lille smule paradekørsel, så skal jeg nok præsentere dem enkeltvis, så I ved, hvem der er hvem, hvad der er hvad, og hvor hurtigt det går, når de kører til. Og den første information, vi får her i aften, det er, at stoltmænd virker meget bedre, når jeg klapper af dem hele tiden. Så start lige med at give dem en hånd, så skal jeg nok love jer for, at det her bliver et rigtig godt show. Den første, der kommer ind på midten, mine damer og herrer, er 11 år gammel. En kæmpe stor hånd til Julian! Og her kommer hans storebror, 19 år gammel. Men hold da op, han har allerede lært at køre bil. Mine damer og herrer, det her er Justin Showtime! Og vi har selvfølgelig også taget lidt mekaniker med. 1,5 meter høj fra Frankrig. Kan I byde velkommen til Patrick? Og så skal vi til Rumænien. Mine damer og herrer, kan I byde rigtig godt velkommen til Jürgen? Se på ham, for der går ikke lang tid før vi sætter ild til ham. Og endnu en rumæner, mine damer og herrer. Her skal I byde velkommen til vores egen kanonkugle, Rumænike. Der kommer vores alderspræsident. Det her er stjernen. Det er stoltmanden, der kan køre alt og få det til at se sjovt ud. Mr. David Klaas! Og så er det far og søn bagrettet i deres BMW. Vi skal have lidt på noget, jeg håber I er klar, mine damer og herrer. Sådan der en lille hånd. Og så skal vi lige prøve at se, om vi kan komme lidt tættere på den. Fuldstændig kontrol på dem begge to. Her er de i gang. Masser af tempo! 180 grader. En hånd mere til dem, og så gør vi det lige igen for at vise, at det går hen. Det var tæt på, og der har de den igen. Lige vand på banen. Her kommer det rundt. Tredje gang. Der er meget show på pengene i dag. Begynder at finde jeres telefoner frem, for nu skal vi have dem til at gøre det synkron. Bestem mig selv, om det skal være Snapchat, foto eller bare en video. Her kommer de helt tæt på hinanden. Sådan der skal det gøres. Fuldstændig kontrol har David. Det var tabt tus med tæt på. Tag dem lige med lidt mere affald. Stadigvæk gør de det. Giv dem lige en hånd, mine damer her. Og sørme så, om vi ikke tager turen baglæns. Er I klar? Han kom lidt nemmere rundt der, hvor der var vand. Og så er vi varme. Og rundt kommer de igen. Jeg tror, de kommer ind på midten. Nu ved I godt, hvad det er, der skal ske. Mine damer og herrer, en kæmpe stor hånd til Dustin og David! Og så er det vores mekaniker Patrick, som fjerner den i bilen. Jeg kan ikke se noget på bulten, men jeg ved godt, den ligger oppe på taget. Og så er vi i gang igen. Han har været vant til at blive kørt i skole sådan her, siden han var 8. Uden hænder kan han også. Vi tager 180 grader en gang til. Og Dustin bliver hængende. Sådan der skal det så gøres. Superman, vi er applaus, siger Dustin. Vi er klar. Og en kæmpe stor hånd til Dustin.
Og selvfølgelig Mr. David Glas bag rattet. Og så skal vi have bygget en rampe. Det her er live, så små naturlige pauser kan forekomme. Julian har lige stået op ved mig og sagt, at han er fuldstændig 100% klar. En år gammel, fyldt med benzin i blodet, fik tændrør i konfirmationsgave, var lige ved at sige dåbsgave. Rumænerne knokler hårdt derude, rampen er på plads. Det sidste sikkerhedstjek fra papa. Julian er klar. Er I klar, publikum? En dreng, en motorcykel, en rampe. Det her bliver godt. Uden problemer. Og fint landet. Giv ham lige en hånd, når han får vendt rundt og kommer tilbage. Og så kan jeg se 1, 2, 3, 4 stopmænd. Siddende på hug foran rampen. Og de ender lægge. Dustin som rosinen i pølsen. Og han skulle lige have mere fart på. Vi er ude på 8 meter der. Sådan skal det gøres. Giv lige alle 4 en hånd nu. Og så lægger vi en 3-4 meter til. Og her kommer han igen. Og armbøjninger fra Jürgen. Sådan der. Dustin var ikke helt sikker. Han klarede det uden problemer. Jeg har hørt det der, hvad der sker, når man leger med ild. Det er vi fuldstændig ligeglade med her. Her kommer Jürgen med dødsvingen. Og de første par liter benzin skal brændes af. Julian, de løsner lige op. Her er det Rubinekker, der kommer spændende ved benzinen. Sådan der, sparer lidt på det, men det er rigeligt, den unge mand skulle nødt blive forbrændt. Første gang vi får et flammehav at se i aften. Og så tror jeg også, de har fundet ud af, at der er en, der skal tænde. Ringen er kommet op. Så er der bål i branden, og her kommer Julian. Fire starter. Det ryger uden der ild, og mens der stadigvæk er bål i ringen, så skal vi have ham igennem en gang til. Sidste chance for at få et billede af ham. Her kommer Julian. Go, go, go! Hey! I kan godt vente være klar, for han kommer ind på midten. Han er klar til at modtage. Han vil se det hele, mine damer og herrer. En kæmpe stor hånd til Julian. Og så er vi allerede videre med det næste. Her er det store bror Dustin, der ikke er sent til at komme videre. Lidt højere rampe. Lidt større motorcykel. Og en fuldstændig vanvittig psykopat teenager på sadlen. Siden, hele vejen ned langsiden på baghjul. Helt ude bagved er han skal være sikker på, at han kan få rigtig god fart på. Den her gang, der kan I nå at fange en motorcyklist i luften. Og lige ved siden af. Ind og tjek, lige få det sidste okay, at alting er på plads.
ham, ellers så virker han ikke. Og her kommer første besøg på Dustin. Cross freestyle. Et fantastisk heel click. Og det er godt det der. Og ud forbi hele langsiden. Her kommer han igen. Forsøg nummer 2. Vi vil vende rundt i luften. Slipper styret. Og så gør vi det samme igen. 1, 2, 3, 4 stuntmand. Rummenigge, Jürgen, Patrick og David. Alle sammen i det nederlæg. Sådan der skal det gøres. Sprang langt over målet, så derfor rykker vi lige 5 meter mere. Der er jo heller ikke nogen grund til at slide på det fordæk. Der var en gang til. Helt uden at ramme nogen. Mega sej. Ja, alting som det skal være. Det her det er sikkerhed for alt. Det er okay. Ja, lav noget larm på Dustin! Og så er vi på 22 meter, mine damer og herrer. Han får masser af fart, masser af tempo. Det er mere spænding. Han klarer det uden problemer. I hvert fald fra den vinkel, hvor jeg så det. Han kommer ind på midten, og nu vil han rigtig gerne have en kæmpe stor hånd. Dustin på cross freestyle! Ja! Og så skal vi en lille tur til Kina. Som igennem mange tusind år har perfektioneret kunsten at torturere. Så denne lille metalskammel og de 4 tynde brædder bliver til en lille piedestal. Her skal en af vores rumæner op at stå. Mens han står deroppe og diger, så finder vi en af vores gamle skrotbiler og smadrer ind i hele pivetøjet med 50 km/t. Og det ser ud til, at de er ved at være på plads. Nogen, der har en sav med, så har jeg en busk, jeg gerne vil have fjernet. Dustin bag rettighed i den rumænske rambuk. Kan nu umiddelbart godt være den, at de skal smadre ind i dag med. Den er i hvert fald blikket op, som man siger. Og helt ned til indgangen. Sølvhjelmen på. Han er kommet op, så vi kan se, så de er det hele. Og Dustin er ved at varme dækkene op. Mine damer og herrer, I har ventet en lille smule på det. Det her bliver helt vildt. 4 tynde pinde. Og her kommer bilen. 3, 2, 1. Sådan der. Stummer flyver over hele banen. Er det ikke fantastisk? En kæmpe stor hånd til Jürgen. Vi har ryddet nogle stumper af banen, så vi kan gøre klar til det næste. Og så er det Rummenigge, der er ved at gøre sig klar. Vores egen kanonkugle. Vi har vandet banen. Og så skal vi have brændt minimum 10 liter benzin af. En gang med næsten 50 km/t. Vil denne rumænske rambuk nu køre forbi, med Rummenigge stående bagpå. Han slipper og lader sig glide igennem med den forvent.
Så fik han også vasket ører i dag. Vander lige bilen lidt, så der ikke går ind i den. Og Rummenigge, det er ham, der står der nu. Er I klar, publikum? Det er godt. Endnu en gang er det dækket. Jeg fordeler benzinen. Og Julian er den lille bil med svovlstikkerne. Her er de på vej. Endnu en gang. 3, 2, 1. Og der er stadigvæk i ham. Giv ham en kæmpe stor hånd, mine damer og herrer. Rummenigge. Og så er det parkeret. Mens vi lige slukker det værste her. Så har vi to af de hårdt arbejdende stuntmænd, der skal være bagrettet i hver deres BMW. Den er konstrueret på fuldstændig samme måde som alle andre biler. Et ret, 4 hjul. Men det er de ret ligeglade med. Og nu skal vi have 100 meter kørsel på 2 hjul. Først skal vi lige have bygget en rampe. Som I kan se, er det vældig hårdt arbejde at være stuntmand. De får ikke lov til at slappe af i mange øjeblikke. Så snart de er færdige med at sætte ild til sig selv eller smadre ind i ting, så skal de være klar til at stille det næste op. Austin kommer der. Og med her David Klaas bag rattet, så er vi ved at være klar. Og lige en lille æresrunde for at tjekke, at bilerne fungerer som de plejer. Ups, hva? I er nødt til at gå væk derovre fra. Alle de andre har betalt for at se showet. Eller faktisk også jer oppe på taget. Sådan, så er vi videre. Og så er vi ved at være klar. Undskyld ventetiden. Vi havde lige noget, der skulle åbnes. Og her kommer den første bil op over. Han holder balancen. Start med at klappe ham, for han fortsætter hele vejen ned. Og I er nødt til at blive lidt til i form i hænderne, for her kommer bil nummer 2. Det er Dustin i den forreste. Der er vi det nummer 2. De får det til at se lejen lidt ud. Og Julian sidder oppe på toppen. I kan lige vinke til ham. Hvis I var hurtige. 180 grader rundt, så kan vi lige tage turen tilbage. Herovre på min side, så kan vi lige tjekke, om bilerne har været undervognsbehandlet inde på de sidste år. Julian kommer ud igen. Kan I vinke til ham derovre? Ned på alle fire, ikke noget problem. Sådan her fortjener det en kæmpe stor hånd. Dustin Showtime og Mr. David Klaas.
nok at holde balancen, når man er så meget fart på, som vi havde. Så skal vi ikke fjerne det på ligningen. Få dem op over igen. Og så ser vi, om vi kan få dem til at parkere. Hvis I begynder at klappe, så skal jeg næsten nok love jer på, at den ene af dem kommer til at holde helt stille. Og de gør det begge to. Sådan skal det gøres. Tyngdekraft og tyngdelov og alle mulige andre tunge ting er ophævet, når de to sidder bag rattet. Og sådan der, David. Lidt mere fart fra Dustin derovre. Og bilen er rundt, så han gør en tur mere. Man kan tydeligt se, at den er bag. Og stille og roligt ned på alle fire. Så er vi klar til en tur mere. For de første 2 gange, vi fik dem op over. Der har de selv bestemt tempo og retning. Den her gang skal vi til at afpasse både hastighed og afstand til hinanden. Dustin er den første over, der er vi det lige inde bagved. Der er kun 10 cm imellem dem. I kan godt begynde at klappe igen. Jeg ser, han faktisk så tæt på, han lige skubber lidt til Dustin. Og siger, kan du skynde dig, min søn, vi skal videre med showet. 180 grader rundt kommer det igen, og så tager vi da turen tilbage. Begge to. En lille hånd, så får vi dem rundt og op over igen. Ja, vi kan se hinanden denne gang. Det var sikkert alt for nemt. Hvad så, hvis vi kører den ene bil ind under den anden? Og kommer lige Dustin som den første. David er ikke sent til at komme ind under. Sådan der, side om side. Det er sådan her, man løser pladsproblemer på den tyske autobahn. Dustin er kommet rundt. Og der er David også endnu en gang ind under. Vi skal skynde jer, hvis I skal nå at have et billede af de to side om side. Og her kommer det ind på midten, mine damer og herrer. Vi har set den 4-5 gange, og det bliver bedre og bedre. Dustin og David Klaas. Sådan der, så er vi ved at være videre, tror jeg. Ja, og nu, øjeblik. Undskyld. Can we have 6? 6 nu? Du skal vente til pausen, David. 6 damer. Okay. Godt. Er der? Nej, 6 damer. På huni da. Altså 6 frivillige. De skal være slanke, ja. Og med store bryster. Okay. 6 lyshårede damer med store bryster. De skal være slanke. Ud til David med jer. Nej? Okay, vi skal bare bruge 6 frivillige damer så. Nej, stadigvæk. Nu må du holde op. Du har ikke engang noget hår. Altså, ud på banen. Vi skal nok være grine af jer. I får allerhøjst en hånd med på vejen. Er der slet ikke nogen over på den anden side? Skynd jer ind. Der kommer den første, kan jeg se. Giv hende en stor hånd. Har David fundet et par stykker også? Ja. En mere. Du har den bedste sted. Okay. Nej, er du ikke. Måske ham der. Dustin. Der er man. Vielleicht. Ja. Hvorfor navn? Er du med i bagagerummet?
Sådan, så gør vi det. Abschließen. Sådan. Så kan han lære det. Er vi ved at være der? Jeg kan ikke se, hvad der foregår nede bag ved busken. Og så er vi klar til at køre. Nå, uden at genere nogle af de damer, der lige steg ind, så kan jeg godt love jer for, at vægtfordelingen er en lille smule anderledes. Og jeg har faktisk problemer med at køre tilbage om søndagen, når kæresten er med. Hvordan har de tænkt sig at fortsætte 100 meter på 2 minutter med hele bilen fyldt af damer, 4 tøser? I kan godt begynde at vinke og klappe. Det er jeres mødre, koner, søstre, tanter og svigerinder, der sidder derinde. Din hånd på rettet, fuldstændig kontrol har Dustin. Og her kommer David også. Ja, jeg tror han bliver forstyrret af et eller andet. Skynder han sig ned og tager en tur mere. Og masser af par for David der. Og her kommer Dustin også ind. En kæmpe stor hånd til de 5, 6, 7 frivillige. Og Dustin og David. Og sådan der, så tror jeg vi er ved at være videre. Stop. Øjeblik. Du har tabt noget i bilen. Du har tabt. Dustin, hvad har du lavet? Ja, hallo. Ja, den tænker jeg også. Nå, skal vi videre? Endnu en gang er det Patrick, der lige fjerner en bil. Vi fik egentlig overskud. Og så har vi faktisk lige en lille bonus til jer. Hvordan har min ven det hernede? Er han okay? Den sidder altså inde på bagsædet nu. Men det var ikke ret lang tid. Hvis I ikke har fået et eneste godt billede i aften, så er det nu, I skal finde jeres telefoner frem. Den eminente stolmand David bag rattet. Her kommer de op over rampen. Og Dustin er på vej ud. Sådan der, op og stå på bilen. Nej, op og stå på hovedet. Så kan I godt begynde at knipse. Snapchat, Snapchat, Snapchat. Ui. Og der kom de ned. Ind på midten kommer de. En kæmpe stor hånd til den omvendte Dustin. Og David, som tog endnu en tur. Ja, det er absolut sidste gang, vi får ham at se på 2 hjul. Jeg har set begge kørerne lave 180 grader. Med bunden ind mod midten. Nu vil han vise, at han er ligeglad. Han tager turen den anden vej rundt. 360 grader. Men når han skal den her vej, så er han nødt til at lade bilen vælte, før han kører et lille stykke længere. På tribunen kan I lige benytte lejligheden til at vinke lidt til ham derinde. Men jeg tror, han har glemt at slippe håndbremsen. Det er som om det næsten ikke går. Fuldstændig stille holder han. Med de første 180. Tog cirka 5 minutter. Hvad siger I, publikum? Er han ved at være der? Jeg tror, han er der. En kæmpe stor hånd til David. 360 grader.
mere hernede. Kan I ikke lige klappe lidt af ham der? Hvor han blærer sig. Og så nåede han 180 igen. Manden er jo fuldstændig i kontrol. Han vil ikke mere. Nu skal vi også videre med showet. Mine damer og herrer, Mr. David Glass, sådan skal det gøres. Og han vil have mere endnu. Her kommer han ind på midten. Den tyske stuntmand, der kan køre alt. Værsgo, her har I ham. Og så videre ved banen. Og her kommer Dustin. Og det gik lidt stærkt det der. Jeg ved slet ikke, at han kom ind. Nu er der jo ikke noget ved at fortælle jer det. I har allerede set det. Han slår koldbøtter på denne specielt byggede ATV. Og her kommer nummer 2. Første gang på hans tur op her. Og igen. Jeg håber ikke, han har spist inden showet. Og her tager han turen igen. Han må snart være så rundt forvirret, han ikke kan huske, hvad han hedder, eller hvor han er på vej hen. Giv ham lige en hånd, mine damer og herrer. Dustin! Vil I se mere? Vil I se mere? Lav noget larm for ham så! Ja, hvilken vej skal man nu køre, når man er forvirret? Og helt op på enden, så håber jeg, I er klar til at tælle sammen med mig. For her er det første gang. 2 3 4 6 gange rundt nåede han ned på hele langsiden. Jeg tror ikke, han kan mere. Hold da op, mine damer og herrer. En kæmpe stor hånd til Dustin! Og se nu der. Han hopper ufortrødent videre til den næste. Rampen kommer tilbage. Men den her gang skal han ikke hoppe over 4 uskyldige stuntmænd, men alle vores medbragte BMW'er. Og fortvivl ikke, hvis I ikke fik et billede af ham første gang, eller en lille videosnas. For her får I chancen igen. Tid til lidt mere cross freestyle. Og den står vi, så er han varm. Jeg er klar, her kommer han op over første prøveforsøg. Et lille heel flip. Tail flip. Og i håndstyret på bagen hele vejen ned. Og de andre stuntmænd holder klar i BMW'erne derovre. Vi tager lige et prøvespring mere. Og lad os se, hvad han finder på. Og skal han lige op og klappe sig selv på ryggen. Så dygtig har han været. Og så kommer der biler.
Patrick parkerer BMW nummer 1. Jørgen er i gang med bil nummer 2. Og så er det Rummenigge BMW nummer 3. Julian giver tegn til Dustin, at han ikke må komme endnu. Skal lige have bilen på plads. Og her kommer han. 3, 2, 1, op over! Og han er ved at stige motorcyklen undervejs. Elias hænder sammen, når han kører forbi igen. For BMW nummer 2 bliver til BMW nummer 4. Der svarer til 5 biler nu. Lidt mere fart igen, og så er han over. Han slår fuldstændig motorcyklen den her gang. Det fortjener lige en hånd. Nu bliver BMW nummer 3 til BMW nummer 5. 6 selvfølgelig. Og BMW nummer 4 bliver til BMW nummer 7. Og lige mens vi venter. Nogen der har lyst til donuts? Godt. Jeg håber I er med mig derude, for det er BMW nummer 1. Mangler. BMW nummer 4. 5 og 6, det passer ikke. 5, 6 og 7. Jeg har forvirret mig selv. Her kommer der afsted igen. 7 biler, og det går stærkt det der. Og det bliver igen. Piggy hen over 7 biler. Bliver vi ved? Det ser ud til, at vi bliver ved. For BMW nummer 6 bliver til BMW nummer 8. Nu er der lige så mange mangler, som der er biler. Dustin kommer her igen. Sidste gang over. Dustin! Ej, han ramte ikke rampen. Det må være hårdt for ham efterhånden. Han skulle lige have et lille pusterum. Og her kommer han. 8 biler. Det var tæt på. Sådan der skal det gøres. Og så rydder vi banen, mine damer og herrer. Her kommer han ind på midten. En gennemstor hånd til Dustin. Showtime! Nu synes jeg ærligt talt, at de stoltmænd her, de har fortjent en lille bil. Så de næste 15 minutter, mine damer og herrer, der holder vi en pause. I er velkommen til at gå lidt rundt på banen, se på noget af vores materiel. I er også velkommen til at gå ned og få taget nogle billeder sammen med Monster Trucks dernede. I må løfte jeres børn op på dækkene, men I må selvfølgelig ikke kravle ind i førerkabinen. Det er... Nej, så har han lige gået forbi. Det så jeg ikke. Og nu, mine damer og herrer, er det mig en fabelagtig behagelighed, en udsøgt fornøjelse. Jeg har ventet på det her hele aften. Jeg vil rigtig gerne have lov til at præsentere en traktor. Tada. Det er en ganske almindelig traktor, men endnu en gang har vi fået Mr. David Klaas bag rattet. Og som en ud af kun 4 mænd i hele Europa, vil han trække denne 6,5 tons italiensk fremstillede Landini traktor op på 2 hjul og fortsætte 100 meter ned ad asfalten. Fuldstændig ligesom jeg har set ham gøre det i en BMW. Og hvis I ikke har fået et eneste brugbart billede hele aftenen, så synes jeg det er nu, I skal finde jeres telefoner og kameraer frem.
ved at klappe dernede. Bartone holder han bag rampen og venter. Sidste instruktion er på plads. Er der andre end mig, der holder vejret, for her kommer han op over. Og han holder balancen. Sådan skal det gøres, mine damer og herrer. 6,5 tons traktor på 2 hjul. I kan godt begynde at klappe. Og min sand, når man ikke lige tager den de 180 grader rundt og tager turen tilbage. Det er jo bare et lille stykke legetøj, han har mellem hænderne. Hvis I kommer igen næste år, så får I lov til at se ham gøre det med en vendeblå også. Ind på midten kommer han. Giver ham en kæmpe stor hånd, mine damer og herrer. Stuntmanden, Mr. David Glass. Og så skal vi have ham af banen, så er vi klar til det næste. Det her var imponerende, men nu skal vi have mere fart, mere tempo, mere spænding. Dustin er kommet på en ATV igen. Den her er helt normal. Så hvis I lukker øjnene og forestiller jer det bedste I ved, mine damer og herrer, så er vi klar til 1, 2, sådan der var en kantsten, så er vi i gang. Og så nu her direkte op på baghjulet, trækker han den, når lige at røre ved jorden. Klap af ham for at se vand. I skal huske på, at han var 19 år gammel. Men han har ikke lavet andet hele livet. En tur stående. Stadigvæk holder han balancen, som om det er den nemmeste i verden. Helt tæt på jer. Så kan I lige vinke til os. Og at forstå, bagpå er han også. Han hænger på den nu. Alligevel lykkes der på holdbalancen. En hånd på styret. En kæmpe stor hånd til ham igen. Og jeg ved ikke, hvad den fod skal der, men det ændrer i hvert fald ikke ret meget. Han holder balancen igen. Og så får vi ham rundt nu. Op på 2 andre hjul. Sådan skal det gøres. Da der ikke har været tid til, at han får lov til at vise jer 360 grader på 2 hjul i BMW'en, så gør vi det på ATV'en i stedet for. Klap lige lidt af ham, vi prøver igen. Løb. Og barn. Det er nogle gange, når vi glemmer at klappe, så bliver det ikke så godt, som vi håbede. Den her gang går det lidt bedre. Hvad siger I til det, publikum? Han er hele vejen rundt. Og det her kan han ikke greje BMW'en. Direkte op på baghjul. Og så skal der pilles lidt ved mekanikken. Lav noget larm for Dustin, så får I lige lidt bonus. For der slipper han styret og sætter en fod på. Og så kan han vinke til jer hele vejen op.
kommer han. Ind på midten, en kæmpe stor håndtag, for det var Dustin på ATV Freestyle. Og så skal vi lige have hans lillebror med. Lige få lidt fornemmelse for det, så op bagpå kommer han. Og så tror jeg, vi tager en tur mere på baghjul. Og Julian bliver stående, klar til at vinke til jer. Klap af den lille purk for Sevan. Det var ikke helt første gang. Her kommer de op igen. Ind på den røde plet på midten. Ikke nogen skal skændes om, hvor de er på. Og så kommer han rundt om ham. Så er det blevet tid til at ramme muren i bogstaveligste forstand. Manden i det meget, meget sexede brandmandskostyme er vores rumænske Jürgen. Han vil om et øjeblik fyre den ASV af. Alt hvad rammer, tror jeg kan holde. Smadrer igennem væggen. Men det er ikke før vi har sat ild til den. Vi skal have brændt 10 liter benzin mere af. Vi kan godt få mere tempo på det der. Vi skal også være sikre på, at vi kan bremse bagefter. Test instruktioner. Og tjekker lige, at nakken er lukket til, så vi ikke flytter hans hårgrænse. Her er det lidt varmt, sådan noget ild alligevel. Okay. Så er den lille dreng knappet helt op, og så er vi klar. Patrick, der skal benzin helt op i toppen af væggen. Og her kommer det de første 5 liter er fordelt af selveste Patrick. Den lille pige med svovlstikkerne har været der. Jürgen er på vej. David mere bål. Og så er vi klar. 3, 2, 1 igen. Au, au, au. Jeg tror, han slog hovedet. Kan I give ham en kæmpe stor hånd? Fra Rumænien er det igen Jürgen. David siger, det går for langsomt. Aber sind ja doch gefährlich, oder? Hallo? Ja. Nu skal vi til at smadre nogle biler. Vi har fundet en lille gammel bil, som ikke ser for godt ud lige nu, men vi gør det meget værre. Og de der dæk ovenpå, dem skal I ikke grine af. Det er sådan en airbag ser ud i Rumænien. Endnu en rampe skal bygges derude, hvis der er nogen til at slæbe den. Rumænika er der. Dustin er klar nede i bilen. Så selvom han har kunne køre på 2 hjul i en bil siden han var 12, så var der en gang før han blev konfirmeret, hvor han ikke kunne. Men vi vil da gerne lige vise jer, hvordan det øver sig. Sådan der. Så er rampen, hvor den skal være. Vi mangler lige opkørslen. Dustin er blevet væk. Og så tager vi en tur til Koldbøttefabrikken.
Alt er vandet ned, så vi ikke skader asfalten. Og hvis der skulle ske noget med styretøjet på den bil, Dustin kører i, så har vi lige parkeret en lille stopklods over foran en eller anden, der ikke er flyttet sin bil. Jeg tror, vi er klar dernede. Medmindre Dustin har kørt helt tilbage om. Jeg er ikke lige sikker på, hvor han er blevet af. Det er som om, vi mangler stjernen i showet lige nu. Han er nok gået i stå, eller faldet i søvn. Kommer han der? Ja. Og så er vi klar. Her kommer han fuld af fart indover og på rampen på 2 hjul. Nej. Se nu der 2 gange rundt. En kæmpe stor hånd til Dustin. Og hvis han selv kan stå på sine ben, så synes jeg, vi skal fortsætte med at klappe. Når man først har prøvet det, så er det ingen sag at forsøge at lære at køre på 2 hjul. Næste del af showet kommer til at tage et lille stykke tid at stille op til. Undskylder gerne på forhånd. Jeg kan godt love jer, hvor det er værd at vente på. For nu skal vi spille bilbowling. Ingen bowling uden kejler og kugle. Der har vi ikke noget af, så vi bruger biler i stedet for. Og da biler per definition er bredere end de højere, så er vi nødt til at stille den her op på bagkant og enden. Vi vil se en 4-5 flittige stuntmænd knokle løs derude som flittige små myrer. Den ser ikke ud til at have det helt godt, den bil der. Vi smadrer mellem 3 og 5 gamle biler hver eneste dag, vi laver show. Familien er på tur 600-700 om året. Op imod 1000 biler må lade livet for jeres underholdnings skyld hver eneste år. Og så kan det ikke bare længe, før vi begynder at få lidt hejs på. Ja, den holder derude. Den tager de ikke bare roligt. Og så kører de andre hjem. Jeg tror det. Ja, det går med de stemmer på vand. En af de heldige stuntmænd kommer til at sidde bag rattet en anden bil, som starter helt nede på indgangen og vil nå en hastighed på omkring 65 km/t. Før han smadrer ind i bilen, så den laver en saltomortale i luften og lander på alle 4 hjul igen. Og så kommer den op. Vi arbejder hårdt dernede. Det er lige et par dæk fast under motorblokken, så den ikke smadrer ned i asfalten.
Folk stykker ligger jo ikke ud over det hele. Først tænker vi på sikkerheden, så tænker vi på miljøet. Her kommer bilen op. Jørgen har lige et par tændstikker til at støtte den med, når vi når så langt. Irina Imbis. Og sådan der, så er vi ved at være der. Og kæden er fri, bilen står selv. Giv dem lige en lille hånd. De har knoklet hårdt de sidste 5 minutter for jeres skyld. Så meget forspil, og så er det så hurtigt overstået. Nu venter vi bare på, at en af sondkørerne kommer i en bil. Får den obligatoriske hjelm på. Slangen kommer væk. Er vi ved at være klar? Pitstop. Giv manden en hjelm. Det er ret vigtigt lige nu. Bilen står stadigvæk dernede. Vores bowlingkejle, vi er klar. Bowlingkejlen er på plads. Der er vi der på med hjelmen. Og med hovedet først vil han nu toppe der den bil med 65 km/t. P-plads er den vej. Lige om lidt er det den anden vej. Er I klar derude, publikum? Er I faldet i søvn? Ja. Nu skal I holde på hat og briller, for det her går stærkt. Mere. Sådan der skal det gøres. En kæmpe stor hånd til vores stunt driver, Mr. David Klaas. Jeg sagde, det her var værd at vente på. Her kommer han ind på midten. Applauder ham. Der er ikke meget tilbage. Det er den afsluttende finale, vi skal til at forberede til. I mellemtiden kan I nu købe kæmpe store Monster Truck plakater. Ramona står derude og viser den frem. Den er cirka 4x8 meter. Hvis I nu har glemt at tapetsere eller male en af væggen eller hjemme på børneværelset, der er det lige sådan en, I mangler. Vi kommer rundt til om et øjeblik på begge. Og gør klar til at ofre den til de store Monster Truck guder. Det var den sidste tur, den fik. Om et kvarter, så kan den aldrig nogensinde komme på vejen igen. Som vi har forsøgt at smadre, og det hele kommer fri. Kan det nogle gange godt være lidt svært at få lavet sine biler. I Tyskland, det er ikke alle mekanikere, der er lige dygtige, så hvordan David lige åbnede motorhjelmen. Otte store lastbiler, det kommer til at ligge bagved.
Så de 5,5 tons tunge monster truck har noget at lande på. Eller også lige et par ramper foran, så vi får for et uheld. Så skal vi have sine bedste turer og båden sammen. Så det mandsfald over efter så bliver der for det fulde. Når vi kan have i jeres retning. Hjælp med det rigtige værktøj. Punkter lige nu. Det gælder så, at vi springer, når monstertrucken rammer op over. Vi løber stærkt derude. Og vi er snart klar til at ofre 4 biler. Vi må gå til de hinsides marker. Men der hvor jeg kommer fra, der kan man ikke ofre noget uden en lille bøn først. Den tager vi nu. Og lige monster truck. Du som ejer asfalten, vil dit blive dit tændrør, forbrug af din punktap. Ødelæg alt på din vej, ude i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og hold et stabilt dæktryk, som også vi forsøger at holde ved luften. Led os ikke ind i udstillingskassen, og fri os fra koldstart, for dit er traktordækket, magten og æren i evighed. Tak. Og så er det første monster startet dernede. USA 1 er i gang. 5,5 meter lang, 3 meter bred og 3 meter og 25 høj. Med imponerende 750 heste. Dustin Showtime bag rattet. Det er endnu en gang det, jeg ventede på. Det er det her, vi har gjort klar til hele aftenen. Så jeg er nødt til at spørge jer, mine damer og herrer, er I nødt til at se? Er I klar til at se Monster Trucks? Hvad? Er I klar til at se Monster Trucks? Vi tager den sidste gang, og så skal I lade dem lige så længe og lige så højt som mig. Mine damer og herrer, er I klar til at se Monster Trucks? Hallo, er I med? Her kommer den første del af USA 1. I mellemtiden har vi fået 650 heste på banen, klar til at sprudle ild. Det er Red Dragon med David Klaas bag rattet. $1.400 heste på banen, vildt på varme brededæk. Den tror de kommer op i morgen. Den tror de kommer op i morgen. I midten under. Hvor det kommer op. Oh yeah! Jeg siger bare, hold på hat og briller og hold jer på ørerne.
Det er godt, at han stadigvæk husker det. En 26 meter foran bilerne kan køre med ingenting se. De er nødt til at tage stik der, så bare håber på, at alt går godt. Det er på Lykke og Drømme det her. Det eneste monster så bruger mellem 15 og 20 meter. Første gang. Sådan skal det gøre. Og velkommen der er Red Dragon. Det er så helt ligegyldigt, vi kører vej. Så er der absolut ingenting tilbage. Tak for i aften! Mine damer og herrer, det har været fantastisk at optræde for jer. En kæmpe stor hånd til de to kører, Mr. David Clark og Dustin Showtime. Men I må ikke glemme Jørgen, Rummenigge, Patrick og den unge mand, Julian. Vi siger selvfølgelig rigtig mange tak til kommunen, skulle der være nogen til stede derfra. Og til politiet for tilladelse til at optræde her i aften. Håber I har nyt showet, og at vi ses en anden god gang. I kan stadig lige noget på en poster med på vejen. Og ellers så vil jeg bare ønske jer fortsat god aften. Kom rigtig godt hjem, mine damer og herrer. Hey, Alex. Hello, Fabo. Dame mi abuela, no me canse ahora, que me
Westbrook in the building. I'm popping bottles. We popping bottles. We popping bottles. Bounce. I'm popping bottles. Bounce. She's popping bottles. Bounce. We popping bottles. I wanna see the club bounce. I'm popping bottles. Bounce. She's popping bottles. Bounce. We popping bottles. I'm getting tipsy. Bounce. I'm popping bottles. Bounce. She's popping bottles. Bounce. We popping bottles. I'm getting tipsy. The club is packed like a DMV, and I'm a European being in the VIP, and from AM to PM. Yeah, I'm in my own wonderland like Tim Burton. Got Patron in my cup, so I'm silver surfing. First class bottle popping in the corner. Shorty checking me out, man, loving my persona. Yo, let's mix this liquor together, hey, what you think? Let's get dirty, screwed up like on purpose. Bounce. I'm popping bottles. Bounce. She's popping bottles. Bounce. We popping bottles. I'm getting tipsy. Bounce. I'm popping bottles. Bounce. She's popping bottles. Bounce. We popping bottles. I'm getting tipsy. Living in the fast lane like Ricky Bobby. 10 people getting rowdy in the hotel lobby. Early morning still crunk, yeah, steady sipping. Got jacuzzi women stripping like on television. And we all okay, cause we got rosé. Drinking first class liquor almost every day. Excuse me for a minute, let me get my ping pong. So if you feel what I'm saying, go get your drink on. Get your drink on. Get your drink on. Get your drink on. I'm getting tipsy. Okay, you players out there, raise your glass with a golden liquor and get ready. I wanna see the club bounce. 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 First class bounce. I'm popping bottles. Bounce. She's popping bottles. Bounce. We popping bottles. I'm getting tipsy. Bounce. I'm popping bottles. Bounce. She's popping bottles. Bounce. We popping bottles. I wanna see the club bounce. I'm popping bottles. Bounce. She's popping bottles. Bounce. We popping bottles. I'm getting tipsy. Bounce. I'm popping bottles. Bounce. She's popping bottles. Bounce. We popping bottles. I'm getting tipsy. We're first class alcoholic. Get your drink on. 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 Jag känner en bot, hon heter Anna, Anna heter hon. Och hon kan banna det så hårt. Hon röjer upp i våran kanal. Jag vill berätta för dig att jag känner en bot. Jag känner en bot, hon heter Anna, Anna heter hon. Och hon kan banna det så hårt. Hon röjer upp i våran kanal. Jag vill berätta för dig att jag känner en bot som alltid vaktar alla som är här och som ser till att vi blir utan besvär. Det finns ingen takeover som lyckas. Kom ihåg att det är jag som känner en bot. En bot som ingen annan slår. Och hon kan kicka utan att hon får. Hon gör sig av med alla som spammar. Ja, ingen kan slå våran bot. Ready for takeoff.
kom den dagen jag inte trodde fanns. Den satte verkligen kanalen ur balans. Jag trodde aldrig att jag hade så fel. Men när Anna skrev och sa jag är ingen bot. Jag är en väldigt, väldigt vacker tjej som nu tyvärr är väldigt främmande för mig. Men det finns inget som behöver förklaras. För i mina ögon är hon alltid en bot. Hon heter Anna, Anna heter hon. Och hon kan banna det så hårt. Hon röjer upp i våran kanal. Jag vill berätta för dig att jag känner en bot som alltid vaktar alla som är här. Och som ser till att vi blir utan besvär. Det finns ingen takeover som lyckas. Kom ihåg att det är jag som känner en bot. En bot som ingen annan slår. Och hon kan kicka utan att hon får. Hon gör sig av med alla som spammar. Ja, ingen kan slå våran bot.